Den forsvarende mester har lige slået sig selv ind i spillet igen. Trods det, der ikke var flere kampe at spille om. Og nu er han nede med 2 Ambros chips. Og nu skal vi se, hvordan det går. Han er nervøs, og han er rystet over sin egen præstation. Der blev brugt meget krudt for at spille Kong Gulerod. 2 6'er! For helvede, bænks. Det er 3-4. Ja, det er det ikke. Det er nok til at sælge direkte. Nå det. Rigtigt. Nå. Nej. Nå. Så tilbage, så begynder det at sælge. Nu skal jeg prøve at have en, og så vil sige, at der er nogen, der har noget. Nej, hvad vil du sige? Hvad vil du sige? Det er dig til at starte med at sige noget. Jeg siger ikke noget for at gå der noget. Jeg siger 3-5. Så. Det er lige før, jeg skal sige 5'er nu. Så ikke det. Du siger 3-4.